Jeg hedder Lind og er madblogger. Jeg elsker at være kreativ i køkkenet og lave nem hverdagsmad med et lille twist. Jeg er i gang med at lave kyllingeburger. Og mine bøffer, de skal vendes i noget rasp og noget krydderier, så det der lidt kedeligere hakket kyllingekød faktisk får noget god smag. Der skal noget cayennepeber i, og jeg tager et nip, men hvis man er virkelig god til stærke ting, så kan man godt tillade sig at lige skrue en smule op for det. Så skal der også noget paprika i, og der må man altså også tage en smule mere, så der kommer en helt teskefuld i. Raspe krydderier skal blandes sammen, og så skal bøfferne vendes i det her, så de får godt med panering på alle sider. Jeg skal til at stege bøfferne nu. Jeg kommer noget olie i panden. Og så skal bøfferne steges på 4-5 minutter på hver side, så de bliver sådan dejligt gyldne i farven. Og så bagefter så bliver de færdige i ovnen, så de bliver gennemstegte der. Imens bøfferne steges, så skal jeg skære noget løg til toppingen. Kyllingen må stege færdigt inde i ovnen, så de bliver gennembagt eller gennemstegt, eller hvad man nu siger. Og de skal ind på 150 grader i cirka 10 minutter. Men tjek lige løbende, hvordan de har det, fordi når de er færdige, så kan de godt komme ud. Jeg skal lige stege løgene bløde i noget smør. Jeg er ikke så vild med opvask, så jeg bruger bare samme pande, som jeg har brugt en gang tidligere. Det er lidt fedtet, og det smager lidt ekstra kylling, men det synes jeg kun er godt. Når man spiser burger, så må det jo også gerne være sådan lidt fedtet og lidt for meget af det hele. Man spiser jo ikke burger for at være sundt. Det er jo løg og mango chutney, der gør den her burger sådan lidt speciel og ekstra lækker. Men jeg synes også, de traditionelle toppings, som agurk og tomat og salat skal i. Hvis du vil se mig lave flere nemme hverdagsretter med et lille twist, så husk at subscribe inde på mig og min mads YouTube-kanal. Jeg smører bollerne med noget cream cheese med hvidløg. Og de fleste er sikkert vant til at bruge ketchup eller mayo eller de der traditionelle ting, når man laver burger. Men cream cheese går rigtig godt sammen med den panerede kylling, så får burgeren også lidt ekstra smag. På med det grønne. På med bøffen. Og jeg ved godt, der er sikkert nogen, der tænker, er det så super spændende med hakket kyllingekød i en burger? Men jeg lover, det her smager altså lige så godt som en klassisk oksekødsburger. På med mango chutney, en god klat. Og den kan man jo bare købe lige så stærk eller medium, som man nu har lyst til. Nu skal toppen bare på, og så er burgeren færdig. Velbekomme!